så springer han ud. Ja. Ja. Den er jacksikret. Så. Nej, hvad du ved det. Har den ikke engang med på at prøve? Nej, jeg er sgu ikke stiletter på. Jag hoppas du har gjort det därför. Va? Har man gjort det där du har gjort det därför? Ja, ja. Han har mobildiskotek. Er det alle mulige forskellige? Ja. Nej, fordi så står jeg på søndag og mangler vin. Skal jeg? Nu står jeg og mangler løg her. Det turde du lige godt, ikke var? Jeg vidste ikke, det var ham. Så siger jeg ved da godt, hvor du bor. Så siger jeg, hvor ved du det for? Jeg tømmer din skraldespand hver uge. Så kan du også blive færdig. Hvad hvis du tager pladen ud? Er der en kant inde bagved, Lone? Nej, det er... Prøv at kigge længere ned, så. Jeg tror... Den vej, ikke? Jeg kan godt se, at jeg undrer mig. Ja, 100 af med. Og jeg ser, den starter nu. Så er det inde på enden af soltegnen, eller det er en trøje, hun har taget, så tager hun. Tjekke ind på hotelrum først. Det bliver det godt.